SBG&I præsenterer Time of My Life. Lørdag den 3. oktober åbner vi op for årets fedeste fest. Førfest fra kl. 16.30, hvor baren åbner. Lørdag den 9. maj starter billetsalg med morgenmad og hoppeborg til ungerne. Festen byder blandt andet på The Time Machine, The Robbie Williams Tribute featuring Anders Krog. samt en masse ABBA-hits. Vi ses i Pedersborghallen. Federe end nogensinde. Husk at tjekke vores Facebook-site. Du skal med.